Jeg tror, kropsterapi det har givet mig ro, sådan en fysisk ro, som så også bliver til ro op i hovedet. Det er ret enkelt, at krop og sind hænger sammen på den måde. Det kan man jo også mærke, hvis man går med nogle bekymringer, at man kan få ondt i maven. Altså på den måde, så hænger det bare sammen. Og det er det, kropsterapien kan. Den kan gå ind og løsne det. De fysiske skavanker er væk. Og min mentale del, som handler om mig og mit inderste, er meget mere i arbejde. Og trives faktisk rigtig godt. Jeg har i flere år ikke følt, at jeg kunne trække vejret. Jeg har været ved psykologer, og det er jo fint at få sat ord på, men det løsner ikke det, som egentlig sidder i kroppen. Og det har det gjort ved Mette. Mit tankemylder og det angst, der har været, det er stort set ikke eksisterende for mig mere. Det har været rigtig godt.